væk. Og alene. Jeg vidste ikke, om jeg nogensinde kom tilbage igen. Jeg kan ikke vende hjem, Smith. Wer möchte über Deserteuren häufen sich? Wir müssen den Leuten klar machen, dass wir sowas nicht akzeptieren. Ja, deine Zeit einmal fahrige. Han er fuldstændig forelsket. Hold nu op, Marie! Han var mig. Jeg vil rigtig gerne vide, hvis der er en mand, der har været meget mit hjem. Vores hjem. Begreift es doch. Das ist reine Prostitution. Zum Teufel machst du hier? Espen lebt. Und sie weiß Bescheid. Das wird Konsequenzen haben, das verspreche ich dir. Hat er gejohnt. Du har ingen idé om, hvad jeg går igennem herop. Stop! Christine! Jeg kan ikke kende dig. Nu skal jeg vente på dig igen. In der Liebe und im Krieg, mein Junge. In der Liebe und im Krieg. Vent på mig, Jeff. Jeg skal ikke tilbage til den krig. Jeg dør hernede. Men jeg vil ikke flygte. Jeg hører til det her. Vi er i krig. Vi gør, hvad der er nødvendigt for at overleve.